Så der er sådan i dag, der så vi på GG. og vi har Jonas med surprise. Ja. Og han har fået et helt Kid King. Fordi han lige nakkede en derude. Og ja, så skal vi ikke bare komme i gang med at spille? Jo, og jeg har også et helt Kid King på mig. Det lægger bare lige så skyldt, men sådan lægger stadig. King. Kom, skal vi gå ud? Skal jeg med pige? Så here we go. Eller for der. Net og start, jeg skal op. Jeg går op bare for en net og start. Det er sgu da altid meget. Okay, jeg ramte ham herfra. Der er en hero med Kid Hero 1 og en jeg når kommer op. Kommer du ned i PP igen? Jeg er nede i PP. Hvor er du henne? Jeg er gerne fake for det. Let us star. I like it. Shit, der er en hero. Og han har hero kid efter mig. Jeg tror det er en hero. Når de blåser, er det Kid Hero. I'm dying. Jeg ved. Yes. Så jeg tager nemme ned under det der. Og så døde jeg kraften meget med King. Ej, jeg døde også lige med mit Kid King. Jeg vil tage Kid King 1 til mig. Prøv at skrive vores Kid King 1. Og så X King. Og se om jeg får det. Nej, så får jeg selv. Nå, men kan du ikke lige komme og give mig noget i vores Kid? Bare giv mig en masse Kid King 1. Jeg skal bruge. Ja, det er lige op lidt. Tag en masse Kid King 1. Jeg vil have noget. Okay, du kan få lige 2 her til at starte med. Luk lige op for dem. Drop. Jeg har taget 2 Kid King 1 her. Kan jeg ikke få et til? Jo. Bare så lægger jeg det bare i min indlægslyst. Og så tager jeg lige et til mig selv. Okay, shit, det tager jeg så lige. Jeg smider lige et, jeg ikke skal bruge det. Der. P. Så er vi snart klar til fight. Der. Jeg er klar til fight. Har du ikke en diamond chestplate? Nej, jo, jeg har en selv. Men den vil jeg helst ikke spille. Hvad? Jeg ligger lige bare med en indlægslyst. Nej, du bruger den. Nej, det gør jeg da ikke, fordi jeg vil bare lige med min indlægslyst her. Nå, men jeg smider lige noget ud af min inventory, jeg ikke har brug for. smider lige noget ud af min inventory, som jeg ikke har brug for. Gør du også det? Og så tager vi den der. Hvilken starter med? Vi starter med... Skal vi lige starte med Hero 1? Nå, men jeg har ikke et helt Kid Hero 1. Ja, det har jeg. Eller noget af det King, men... Jeg kan også bare tage det, som der svarer til. Jeg tager lige et gap med. Skal du have et gap? Ja, drop. Jeg kan lige få et gap der. Jeg har kun taget et gap med også. Okay, kom. Ja. Skal vi have armor på? Okay, skråstrej spawn. Okay. Kom. Jeg er på vej til dig, julemand. Og næste episode, der kommer der en benbåsens challenge. Ja, for vi skal lege i dag. Og nu er der nogen sikkert, der tænker det på værst. Ja, men hvordan skal vi... Ja. Og vi laver sådan en Altså, ny kanal, der hedder MJ Play som C2M. Altså, 2ND, hvor der kan komme vlogs og... Ja, vlogs til vlogs. Dem kommer der bare måske ikke så meget på, men... Nej, det er mest vores rigtige kanal. Shit, man. Du er ikke der skjort. Dem der er grønne, hvad har de for en rank? Det er GG. Er det godt? Det er bedre end alle. Det er det bedste. Kan man købe GG? Ja. Så klart. Så går du bare ind i ranks. Nej, du kan ikke købe GG.
Er det sådan noget, man får, eller? Det er noget, man kan ansøge om, tror jeg. Jeg var det. Jeg er død. Nå, jeg er død. Lige meget, så var nyt. Hvor lang tid videoen var, den har bare... Hold kæft! Jeg skal lige få sygt der. Okay. Hold kæft. Hold kæft, jeg brugte mange kræfter på det der. Jeg tager lige et gap med nu. Jeg har ikke noget, så det var bare noget. Dræb ham. Kill it. I can kill you. Gør noget til dig right now. Fik du noget af det, Mikkel? Nej, det var mig, der dræbte ham. Dræb ham. Dræb den der bøsse. Ej, der er en efter mig. Wow. Slap af, bro. Han hackede ham der. Undskyld, jeg lige lukkede ud der. Det var fordi, at mit Minecraft er crash. God fucking damn. Okay, Jonas. God fucking damn. Jeg er død igen. Lad os slå til der. Okay, næste gang vi dør, så stopper vi videoen. Nej, ikke så. Videoen skal ikke være så kort. Jo. Okay, så gør vi det. Har du nogen ellers der? Jeg er 4, hvorfor det? Ikke noget. Var det fordi, du vil have? Ja. Det får du bare. Det må du faktisk gerne, du må få 2. Jeg kan den med. Hvad? Jeg vil have den med. Jamen, du kan få 2. Jeg vil have den med. Du kan få 2. I need all. No, you can need 2. No, all. I need motherfucking all. Motherfucking 2. Motherfucking all. Free, for helvede. Jeg fik en! Jeg skulle da nyt. Nej, lad nu være dig. Lad nu være, hvis du... Okay. Folkens, tak for det smad. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne give et like. Hvis I ikke kunne lide den, så giv et dislike og skriv for. Og så håber jeg, at I vil komme ind og følge vores nye kanal. Der vil være link nede i beskrivelsen, når vi lige har fået lavet. Nå, okay. Så ja, jeg skal lige over til Beacon. Ja, det er herovre, Mikkel. Ja. Så. Ja, tak for det smad. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne give et like og alt det der. Så ja, tak for det smad. Hej. Hej.